Jeg kommer på her om 14 dage på min stream. Om 14 dage? Ja, og så Okay. bliver det sidste gang. Så bliver det sidste gang? Ja, at jeg kommer online. Okay. Lige i dag, der vil jeg bare ind og hilse lidt, og jeg tænkte, måske der var nogle af dem, som jeg kendte. Og det var der, gudskelov, du var der. Ja. Stopper du så helt med at streame, eller hvad? Ja, også med at streame. Okay. Nu ved jeg ikke, hvor god du er til at forstå små underfindigheder, men jeg stopper helt. Ja. Også mit liv. What? Ja. Det mener du ikke seriøst? Jeg stopper lige med at streame. Okay.